hest, der kan løbe stærkt her, var. Ja, han er en gammel kejser, han ved det godt. Ja, det kan man se. Troede du, da du var ude på den sidste omgang, at du kunne nå frem? Nej, jeg tænkte, der var langt frem endnu, og han virkede træt, men da han så nogle af de forelæggende, så kom der et ekstra gear. Betyder det meget, at man ligesom får selskab? Ja, det gør det for ham, for det er altså glad. Og så inde på opløbet, det er jo heldigvis langt her i billederne, og det var vel til jeres fordel? Ja, det var rigtig meget til hans fordel, at han kom ud på et lille stykke, og kunne nå at komme op i fart igen, for han taber lidt fart i svingene. Så det var præcis til hans fordel. Nu har du vundet B-finalen her med din hest. Du skal også være med i A-finalen med Kuhlmann Prinsen. Kan du vinde med den? Ja, det ved jeg ikke rigtig. Jeg synes, at han virker fint, men vi må prøve at se, om Christian får et forbud på, om han kan være med. Så du ændrer altså en lille smule på balancen? Ja, det gør jeg. Det er altid for. Men dagen den er vel reddet med en flot sejr her i B-finalen? Ja, det må man sige. Stort tillykke.